Hej Pia. Hej Camille. Dejligt, at du vil snakke med mig igen. Mm, Ja. det vil jeg altid gerne. Og det er jo fordi, at der jo lige har været den her 1111-portal, hvor der har været meget fokus på det her med at manifestere sin fremtid. Mm, Og, og noget af det, som i min erfaring er med til at hjælpe med at manifestere vores fremtid, det er, når vi skifter perspektiv. Fordi så kan vi begynde at se tingene fra et nyt sted. mm, Ja, og det er jo ligesom, ja, det er noget, du kender til, fordi du har været igennem et forløb hos mig. Så det ja, her med at skifte perspektiv og måske opleve verden lidt på en anden måde. det kender jeg alt til. Ja, så, Mm. så ganske kort, hvor var du i dit liv, før du var i det her forløb? Det kan jeg jo næsten ikke huske. Men Nej, jo, det er jo det kan det. jeg godt. Men der er noget af det, jeg skal sådan lige læse nogle ting fra den gang, før at jeg sådan, gud, det var virkelig sådan, det var. Men jeg havde det rigtig, rigtig skidt, og var meget usikker og bange, tror jeg, man skal sige, måske. Jeg, Jeg var ikke god nok, og jeg var ikke en god mor. Jeg var også en dårlig kone, og jeg var også en dårlig kollega og søster, og jeg var faktisk bare rigtig træls, og det hele var faktisk bare sådan rigtig trælst. Og jeg kunne nogle gange have det så skidt, at jeg sådan kunne tænke, at så kunne det også bare være lige meget det hele. Så Mm. var det nok også bare nemmere, at jeg slet ikke var her, for jeg var det simpelthen bare nogle gange nærmest ikke noget værd. Øhm, og jeg kunne blive rygende sur og gal, og gå i flere uger nogle gange nærmest. I hvert fald tit i flere dage. Og sådan, hvis der var et eller andet, der gik sig på, hvis jeg havde kommet til at sige et eller andet, så kunne jeg tænke og tænke og tænke i dagvis. Nej, hvorfor gjorde jeg det? Hvorfor sagde jeg ikke? Og det var også bedre, hvis nu jeg havde. Og jamen, det er også bare fordi, jeg er sådan dum en, der ikke kan finde ud af det der. Og ej, hende der, min veninde, hun sagde også kun det der, fordi hun synes, jeg... Og sådan, altså sådan hele vejen igennem. Ja. Så Ja, det, nu lyder det også, som om hele mit liv var rigtig dårligt, men det var det jo ikke vel. Men der var mange ting, der var rigtig træls. ja, Ja, og ting, der ja, var svært. Det var svært at komme ud af de her træls ting. ja, Ja, nemlig. Så hvad var det, der gjorde, at du rakte ud? det var Altså, fordi jeg sad og så snakkede med sådan en sød dame, der hed Camille. Og så fortalte hun mig om det her, hun kunne, og så tænkte jeg, det lyder bare, det lyder simpelthen bare så godt. Og hvor kunne jeg bare godt tænke mig at prøve at se, om man kunne slippe noget af alt det her. Og få det bedre, og blive en, ikke en bedre udgave af sig selv, men blive sig selv. Den rigtige udgave af sig selv. Den gode udgave. Og så tror jeg bare, at jeg var der, hvor at nu var det bare nok. Fordi jeg gad ikke at være den der, jeg var. Jeg havde ikke lyst til at skulle være hende der Pia, der havde det sådan, og var den der, andre tænkte, at ej, hun er også bare. Det gad jeg ikke. Det skulle være slut. ja, Og så sagde jeg til Camille, eller til dig, nu er det nu. ja, Ja. fantastisk. Og En, hvordan føles det øh, at gå igennem den proces der? Og, det var sådan et vild eventyrsrejse. ja, nemlig. øhm, ja, og det var så vildt. Jeg prøvede jo, det må jeg godt sige, det her, for nu, jeg går ikke i detaljer. Jeg prøvede jo, jeg kan ikke huske, om det var første eller anden session, men da jeg sådan skulle, nu er vi klar til at skal tilbage til lige nu, Pia, der hvor du er lige nu, der kan jeg huske, da jeg åbnede mine øjne, det var som at trykke på en stikkontakt, og så tændte lyset, det gjorde det ikke, men det tændte for tårerne, og de sprøjtede ud af mine øjne, og jeg kunne slet ikke styre det. Det var sådan en hel forløsning, som om, at der var sådan et eller andet, der sådan var blevet taget væk, og sådan en hel lettelse. Det prøvede jeg faktisk flere gange i de her forløb. At Ja, der var nogle gange, hvor det sådan ramte helt så hårdt, at man bare tænkte, hvordan kan det her overhovedet være muligt? Og så, ja, så det var virkelig.
det var en god oplevelse. Det var en god rejse. Så tårerne, det var gode tårer. Ja, det var sådan nogle forløsningsglædes, tror jeg, sådan noget lettelses, at ej, nu er det her væk. Ja, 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 ja. fantastisk. Så vi arbejder jo i forløbet med at skifte perspektiv, og når Mm. man skifter perspektiv, så ændrer ens virkelighed sig. Øh, og ting begynder at manifestere sig på en anden måde. Og oplevede du det, efter vi havde været, eller mens vi var i gang også, men også Ja, efter? ja. Skal jeg komme med nogle eksempler? Det må du meget gerne. Okay. Jeg var helt sikker på, at jeg skulle til en jobsamtale, og jeg vidste bare, at det her job, det får jeg. Det var slet ikke i tvivl om. Og det fik jeg ikke. Og jeg blev bare så ked af det. Og igen, jeg var nok heller ikke god nok. Det var nok, fordi jeg havde sagt noget forkert til jobsamtalen. Og du ved, alle de her ting, man nu kan sige. Og så efter, at jeg havde været i gang med nu, vi var ikke færdige, men jeg havde været i gang i noget tid, så skulle jeg til en anden jobsamtale. Og jeg var bare, her var jeg 120% sikker på, at det her job fik jeg. Hun havde nærmest altså, underskrevet kontrakten, og så får jeg det ikke. Og så tænkte jeg bare, nå, så kommer der nok noget andet. Og det var så vildt underligt. Den her følelse af, jeg kan egentlig huske, at jeg allerede, da jeg gik ud fra samtalen, tænkte, det blev vist ikke mig. Og da hun så ringer og sagde det, så sagde jeg til hende, det vidste jeg godt. Der var bare noget. Og jeg har ikke på noget tidspunkt sat og tænkt, ej, det var også fordi, at jeg sagde, eller overhovedet ikke. Det var bare sådan, nå, så kommer der nok noget andet, der er meget bedre. Hvilket der gjorde. Så nu har jeg et fantastisk dejligt arbejde. Ej, hvor er det Som bare, dejligt. det kom bare væltende ned til mig. Ja. Ja, Ja, jamen, og det er bare så fedt. Og hvordan ja. oplever du dig selv og andre og verden nu, hvis du skal prøve at se eller sammenligne lidt, hvis du Altså, kan huske det? jeg er stadigvæk mig. Og jeg kan stadigvæk komme til nogle gange, sådan du ved, lige at tænke, øh, ej, hvad må de andre tænke, hvis nu jeg tager det her tøj på? Nå, jamen, de kan da egentlig tænke, hvad de vil. Kommer jeg så hurtigt tilbage til. Og jeg er sådan meget mere, jeg kan godt overtænke, men jeg synes ikke, det er slet ikke i den grad, og jeg kan sådan meget mere, øh, hvad skal man sige, jeg er mere sådan glad og overbærende, og jeg er mere sådan, pyt. Og jeg synes faktisk også, at der sker sådan nogle ting, hvor jeg sådan tænker, wow, hvorfor fik jeg det ikke sådan? Altså, som for eksempel, da jeg skulle stå i kø ved Træstammeren i Fårup Sommerland. Normalt ville jeg jo ikke engang gå derind. Og jeg stod i kø og tænkte, nu bliver jeg snart rigtig bange. Det gjorde jeg ikke. Og jeg sad i den her forlystelse og tænkte, nu kommer det her. Og det gjorde det ikke. Og dengang vi kom ned ad den store bakke, der skreg jeg helt vildt, fordi det var så sjovt. Men jeg fik ikke den her forfærdelige angst ind i den der. Nej, den kom bare ikke. Og jeg tænkte, det var da mærkeligt. Sådan har det jo altid været. Men den kom ikke. Så der er simpelthen noget af den her øh, voldsomme angst, jeg havde før, den, den er slet ikke så slem. Og når den kommer, så er den sådan meget, den er meget hurtigt væk, og den er slet ikke i sådan den der grad, som den var før. Nej, Så du kan stadigvæk navigere, selvom der er noget inde i dig, der bliver lidt øh, angst. sagtens. Ja, Ja, så ja, så det bliver ikke sådan lammet på den måde mere. overhovedet ikke. Nej, Nej, nej. slet ikke. Nej. Okay, hvor fedt. Ja, Det var helt fantastisk. det er nemlig fedt. Så hvordan oplever du dit selvværd her efter cirka et halvt år? Så lang tid er det faktisk siden. Det er helt vildt. Et halvt Ja, år. Wow. Jamen, jeg synes, at det er ganske fint. ja, Det synes jeg, det er. Jeg er virkelig bare jamen, det her, det er mig. Det her, det er det, jeg kan. Det er det, jeg kan tilbyde dig. Og hvis ikke du synes, det er godt nok, så må du få en anden til at gøre det. Jeg kan ikke, altså jeg har det sådan meget, at jeg gør det så godt jeg kan, og det er det bedste, jeg kan byde på. Ja, det og er det er godt jo nok. godt for mig. Det er godt nok, altså. Ja, ja, Hvis folk ikke er tilfredse, er det jo ikke min skyld.
Nej, Altså, nej. jeg synes virkelig, at jeg har det godt med mig selv også, og også den der, altså, jeg har altid været sådan meget, hvis jeg sådan skulle, for eksempel bage til en fødselsdag, eller lave mad til en, spise sammen med venner en aften, så kunne jeg, nej, og det var garanteret, sovsen var garanteret dårlig, og andestegen var tør, og bolleren var, ja, ikke god nok. Og sådan har jeg det slet ikke, når jeg holder noget nu, så holder jeg det bare. Ja. Og så var der ikke ret meget mere i det. Nej. Og så spiser vi mad. Hvis de synes, den mangler salt, så putter de nok salt på. Altså, Ja. jeg er virkelig blevet meget mere så, Ja. ja, ja, ja. Så der er Fantastisk. sket noget. Ja, Der er sket meget. Ja. præcis. Det er fantastisk. Men jeg synes, den vildeste ting, der er sket, og den må jeg godt have lov at dele, fordi det er jeg helt sikker på, at dem, det også vedrører, de vil de godt gå med til. Øhm, jeg har jo altid følt mig som en fejl, og jeg har altid tænkt, at jeg skulle ikke være her, fordi at jeg jo faktisk helt tilbage fra da jeg lå inde i min mors mave, faktisk ikke skulle have været her, fordi jeg var ikke sådan helt planlagt, og det var nok kommet på plads, at så skulle det så ikke være. Og så blev mine forældre alligevel enige om, at vi beholder det her barn. Og da jeg får det at vide, jeg var så ked af det, og har bare altid tænkt, at jeg skulle faktisk bare slet ikke have været. Jeg er bare sådan en, jeg er bare sådan en, der skulle have været valgt fra. Og efter at jeg har fået behandling, der er jeg gået fra at føle, at jeg skulle ikke have været, jeg skulle bare være valgt fra, til at føle, at wow, de valgte faktisk mig til. De valgte faktisk at beholde mig, så jeg er jo faktisk virkelig ønsket. Og det var vildt. Og den dag græd jeg meget. Ja. Ja, Men rigtig meget. det er jo også virkelig et perspektivskifte, Ja, der vil noget, ikke? Ja. jo. Og den er Øh, stadigvæk, altså, det kan jeg også mærke nu, jeg bliver nærmest stadigvæk helt rørt bare tanken om, at wow, jeg er virkelig ønsket. Altså, ja, ja, ja. ja, Var det fantastisk. ja. Så Pia, er det her noget, du vil anbefale til andre kvinder? Ja, ja, ja og ja. Ja, jamen det vil jeg Ja, altid, til hver en tid, og jeg har snakket så godt om det til alle dem, jeg kender, for det har virkelig været godt. Og jeg synes, man skal, alle mennesker fortjener at føle sig god nok, og føle som jeg føler nu. Alle mennesker fortjener at komme tilbage til at være den, de egentlig er, og ikke være lammet af alle de her ting. følelser og bevisninger. Ja, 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 lige præcis. tanker. Nej, Ja. ja. Jeg synes, ja, jeg er i hvert fald rigtig glad for, at jeg valgte det. Ja, Og det er jeg også rigtig glad for, at du gjorde, Pia. jeg ikke også? Det er fantastisk. Jeg er så glad for dine Ja, vegne. Øh, tak. tusind tak, Pia, for alle de gode ord. Velbekomme. Og tusind tak, fordi du ville være med til det her. Mm. Tak fordi jeg måtte være med. Og tak for dig. Og tak for dig.